into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en sangerinde, som de fleste af os kender. Hendes navn er Susanne Lana, og vi skal selvfølgelig snakke musik, men vi skal selvfølgelig også tale om den her bog, der netop er blevet genudgivet. Og bogen hedder Hvis tårer var guld. Det synes jeg, jeg har hørt før, det hedder Hvis tårer var guld. Hvad er det nu, det er, Susanne? Hvis tårer var guld, har du hørt det før også? Ja, jeg synes, det lyder meget bekendt. Ja. Jeg tror nok, nu jeg har sunget i... Det ved jeg ikke, siden 71. Hvordan gik det til, du kom til at synge Hvis tårer var guld? Jamen, jeg hørte jo den melodi i Norge, i Larvik, hvor jeg gik rundt med Anna Bendiksen fra det ved ikke, du kan huske, med The Monkees. Kan du huske dem? Ja, dem kan jeg godt huske. Der var han en lille sjov mand, ligesom med Bent Werther, ikke? Og han har så haft noget musik, halløjse, på hotellet. Og så skal jeg ud, jeg spiller med et norsk band, hvor vi så er to danskere og tre nordmænd. Og jeg går ud og skal på toilettet, og så kommer han løbende, så siger han, undskyld, har du en kontrakt i Danmark? En pladekontrakt? Siger, nej, det har jeg ikke. Om jeg kunne have lyst til det? Ja, det kunne jeg da nok. Det var da helt sikkert, jeg kunne. Og så var jeg med ham ude i byen dagen efter, og finde alle hans CD'er, hvor han der indspillet i hans norske studie. Og jeg ved ikke, jeg faldt over den der, om tårer var guld. Jeg faldt over for den, og jeg tror, det var teksten. Den sagde mig så meget, så tænkte jeg, jamen, så oversatte jeg den. Og det, så har jeg oversat den, og så har jeg, ja, fik jeg jo fantastisk succes med den, det må jeg sige. Jeg har fået hvide senere hen, og det er lidt sjovt. Jeg skal huske at spørge ham af, hedder John Hjorting, inden han ikke er her mere. Fordi jeg har fået hvide af nogle musikere, at han ikke ville teste, hvis tårer var guld. Hvad var årsagen? Det jeg ikke ved. Og det kunne jeg jo egentlig godt lide at vide. Men han kom så åbenbart til at teste den alligevel. Jeg sad på fjellet en gang og lyttede på Dansktoppen, fordi dengang skulle du have de første tre på Dansktoppen, når du kom hjem. Og så bliver den der spillet, så det der med at kende sin egen stemme, det er noget mærkeligt noget. Så siger jeg, prøv nu lige at høre hende der. Det synes jeg, det er frækt. Det er min melodi, og det er mig, der har lavet en dansestik. Det er sørm for dårligt. Indtil her i Hjorting, han så præsenterer mig som Susanne Lana. Så jeg fejrer det med øl og lavkage. Det er den første øl, jeg fik i mit liv. Der var 27. Så med lavkage? Ja. For landsmark, det kan du huske det? Jeg tror ikke, det smagte videre godt. Men det var jo så mit gennembrud åbenbart. Og så stod der på BC næste dag, fra Fjeldstoppen til Dansktoppen. Det var lidt sjovt. Det var lidt, og så har du egentlig gået slag i slag. Og i dag synger jeg stadigvæk. Og man kan sige, at Dansktoppen dengang var jo noget helt andet end Dansktoppen dag, når vi taler om effekten af at blive spillet på Dansktoppen. Ja, for så er du galt. Der var ikke noget. Altså, der, som Alex Løber Madsen sagde en dag til mig, der var mere kvalitet på Dansktoppen dengang. Altså, i dag kan du sidde i lille køkken, ikke, med en lille mixer, og så kan du sidde og lave et stykke musik. Men du kan også godt høre, det ikke er kvalitet. Og der er det, fordi han er jo imod Dansktoppen, Alex Løber Madsen. Jeg sagde også til ham, jeg synes, det var for dårligt, at han ville have den standset, fordi sådan og sådan. Ja, men dengang du var på det, der var det var jo kvalitet, det der blev lavet dengang. Jamen, det er op til jer, der sidder og skal vælge. Så må I jo vælge det, I synes, der er kvalitet. Men Dansktoppen har jo også en mission, synes jeg, som et stykke dansk musikkultur, trods alt. Så, og du kan jo se ude, når man holder, ja, det er ikke studiefest, og, hvor det, så, jamen, så er det 60-70'er musik, de spiller. Og jeg kan jo stadigvæk se nu, selvom jeg er ved 71, de synger stadigvæk med på Vestorm og Guld, de synger stadigvæk med på Vestorm og Guld. Jamen, jeg synes jo, det er fantastisk. Og jeg er glad. Og man kan jo sige, at der er mange generationer, der har vokset op med den musik, for altså, jeg vil sige, det var min mor, der spillede Hvis tårer var guld, da jeg var dreng. Men jeg har jo netop hørt den så meget, så jeg kan jo ikke synge med på alle linjerne, men jeg kan i hvert fald omkvædet, ikke? Det lyder så ikke så godt, Susanne, så du skal ikke opfordre mig til at synge med. Nej, det er altså det her med. Det ville godt være, at seerne gerne vil se det. Vi hører det måske. Ja, men jeg tror, jeg fik lov til at synge med på Minimax, da jeg havde Annette Klingbanen her for et stykke tid siden. Okay. Og jeg skal hilse at sige, at det lød ikke særlig godt, så det blev klippet fra. Men Susanne, du har jo haft et spændende liv, og du har haft et spændende liv, kan man jo læse ud fra den her bog af, både på godt og ondt. Du har haft op- og nedture, det har de fleste af os jo. Det har vi alle sammen nok mere eller mindre. Jeg er måske lidt mere uheldig. Jørgen Møller har lige skrevet nogle artikler, ved jeg. Jeg har ikke fået sendt dem endnu. Men han interviewede mig på en telefon, og så siger han til mig,
Susanne, hvordan kan det være, at du altid søger sådan nogle mænd der? Så siger jeg, Jørgen, det gør jeg jo heller ikke. Det er jo ikke noget, du søger. Altså, når du møder en fyr, så er han jo så sød og rar, og han, jamen, han er høflig, og hvad ved jeg. Så går der et par måneder, så kommer den rigtige person frem. Og så er man måske blevet forelsket, ikke også, at jeg vil gerne prøve at hjælpe den person. Det var ham, som vi snakker om, som var narkoman. Hvad fik jeg for? Jeg fik ansigtet ødelagt. Det var hans tak til mig. Men du vælger, du kan ikke vælge. Hvis jeg kunne se, at de var sådan, så vælger jeg jo ikke sådan en. Det er jo klart. Så jeg sagde, Jørgen, der er du helt fejl på. Det er ikke noget, jeg vælger. Langt ifra. Jeg vil gerne have en mand, der er sød og rar, selvfølgelig med det. Det vil alle kvinder vel forhåbentlig da. Men der er vel også mange kvinder, altså du siger det faktisk lidt her, hvis vi lige skal snakke lidt omkring det emne. Men mange kvinder har det der med, at de forelsker sig i en mand, og de kender ham ikke de første to måneder. Nej. Først senere hen kommer det sande jeg frem. Men så i stedet for bare at smække døren i og sige, ved du hvad, kan du have det nok så godt, min ven, du, dig skal jeg ikke være sammen med mere. Nej. Så prøver de at hjælpe. Hvad er det? Er det en moderfølelse, der kommer op i en? Altså nu ham her, som skarmer i ansigt, det vil jeg sige. Altså han var tvunget ind af sin storebror, som til at tage stof og sådan noget. Familien var også, moren døde af druk, og faren døde af druk, og begge brødrene er kriminelle, ikke også? Så han, kan man sige, han havde en dårlig opvækst. Så på den måde tilgav jeg ham lidt, ikke også, at han var, som han var. Men jeg kan da godt sige, at jeg skulle da have stoppet for lang, lang tid siden. Selvfølgelig skulle det. Altså, han havde nogle gode dage også, ikke, hvor han var virkelig sød og rar. Men altså, generelt så var det jo stofferne, der gjorde det. Så, og jeg har jo selv været med til at kønne hende stoffer til, men her med var sad i bilen, ikke? Hvor stikken kom ind, det var ikke rart. Det var det ikke. Men trods det, han var ordblind og så videre, jamen så havde han taget en fin teknikuddannelse. Og han arbejdede, nogle gange så var han fantastisk at arbejde, og andre gange så var han skide ligeglad. Men stoffer, det fik han altid penge, det kan jeg love dig. Men hvad er grunden til, at man holder ud, når man er i sådan et forhold, i stedet for, som du sagde før, jeg skulle måske have smækket døren noget tidligere? Han forfulgte mig jo. Han stalkede mig. Og ja, der hvor jeg boede dengang i København, der tog jeg ikke gå ud om aftenen, fordi der skulle du, det var sådan en, du ved, hvor du ringede på, så du var på 4. sal. Jeg vidste aldrig, hvis jeg kom hjem, og der stod en fremme mand nede ved døren. Han havde jo sagt, hvis ikke jeg kan få dig, kan andre ikke få skælde, andre kan det. Og jeg ved jo, han havde fået en slået ihjel. Ved at få lov ham et fix. Ja, et fix. Så jeg tog simpelthen ikke at være der. Så jeg flygtede jo. Og han kom og hentede mig ned ved min veninde. Og for at ikke hun skulle blandes ind, jamen, så gik jeg med. Og han låste mig inden og sagde, jamen jeg fatter slet ikke, jeg har fundet mig i dag. Jeg er en helt anden person i dag. Fuldstændig. Men er det ikke også fordi, at man måske kan have svært ved at gøre noget, når der er en, der direkte er voldelig, og tror man finder en, så kan det da godt være, at man kan gå til politiet, og så siger de, ja, nu udsteder vi et, tilhold mod dig. Du må ikke komme ind for en græs af 100 meter eller 500 meter af personen står. Ja. Men det kan sådan nogle mennesker være totalt ligeglade med, hvis de har i sinde at slå en ihjel. Ja. Så slår de jo en ihjel, uanset hvilke forhold de har fået. Der er ikke noget politi, der holder øje med en alligevel. Nej, de spurgte mig dengang, om jeg ville have et politihold. Så siger de, det er fuldstændig ligegyldigt. Hvis han kommer hjælpe, så godt. Det er også for andre til at gøre det. Så det er faktisk fuldstændig ligegyldigt. Der er jo ikke nogen, der overvåger mig. Så glem det. Det er synd, fordi når han endelig var, kan man sige, sit eget jeg. Det er hentlig engang, men han var sød. Så var han jo alle tiders menneske. Men det var jo så godt. Men man nød de få minutter, det var. Ja, det er noget forfærdeligt noget. Jamen, det er det. Men hvordan har din opvækst ellers været, inden du begyndte at finde sådan en mand som ham, og andre mænd, der måske har været knap så sjovt at leve sammen med? Hvordan var din barndom og din opvækst? Min opvækst? Jamen, altså, min opvækst, den er jo foregået i Sverige. Jeg er i de første år af min opvækst, i mit lillebo i Stockholm, og jeg har 2-3 år, det var rejst til Danmark. Var dine forældre danske, eller? Begge mine forældre var danske, men dengang lige efter krigen var der jo ikke noget arbejde i Danmark. Min farmor, de tog til Sverige, og min far, han var jo bartender og uddannet tjener og bartender, arbejdede på Bærens Saloner om aftenen, og dansede lidt på teater og vaskede flyver om natten også. Mor var koldjomfru, så var jeg 2 år og passede mig selv. Så jeg var sådan en meget ensom barn, kan man sige. Det har egentlig altid været. Jeg har altid gjort det, at jeg har været alene, for jeg blev født med astma, så jeg sidst. Så da jeg begyndte at gå i skole, jamen, der var jeg jo
Jeg startede i anden klasse med førsteklasses bog. Jeg havde min lærer til at komme en time før og læse med mig fra sygesengen, for jeg er to til eksamener fra skolen og resten fra sygesengen. Så jeg har faktisk ligget på sygesengen, indtil jeg blev 17 år. Næsten hele tiden. Og det har været på grund af astmaen? Og psoriasisen. Så psoriasisen er så alvorlig på det tidspunkt, at det var nødvendigt? Ja, jeg havde faktisk over det hele, på nær hårbunden. Og jeg var jo sådan set pakket ind, jeg lignede en mumie. Det eneste, jeg ikke havde, det var så her, ikke også? Og så har jeg ligget på Rigshospitalet og Finsen, så jeg ved ikke alle steder, jeg har været. Det er helt vildt. Så jeg har jo egentlig altid været mig selv, fordi vi gider ikke lege om dig, du har bedstemorfinger og sådan noget. Altså børn er jo faktisk forfærdet over for hinanden. De er ikke søde ved hinanden, det er de altså ikke. Det er det med mobning, som der har været en del om. Ja, dengang havde vi bare ikke ordet mobning, tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, det hed dengang. Men jeg blev drillet rigtig meget, desværre. Og var du ene barn, eller? Nej, jeg har en lillebror. Ja. En halvbror, som er 3 år yngre end mig. Som stadigvæk bor i Aalborg, har sit eget taxafirma. Men jeg har altid været meget alene, så det har jeg. Og så var jeg jo ikke, jeg ville jo heller ikke ret, da jeg var 17-18 år, men jeg gik jo aldrig i byen. Og når jeg endelig skulle i byen, så min mor ville jo gerne have, at jeg skulle lære, hvordan man opførte sig, når man var ude, blandt andre fire eller teenager. Så hun tvang mig til at skulle gå med en taske, og mig og en taske, vi passer ikke sammen. Så jeg gik sådan en slaske med det, og så spurgte sådan, går man ikke med den? Jamen, hvordan skal så gå? Nå, hun viste mig der. Nå, så skulle jeg til det unge Aalborg. Det var en gang i måneden. Og der skulle man så, for jeg havde fyldt med sår af væske, så skulle jeg først have puderkræm over hele benene, alle ben, begge to ben. Og så 2 hold strømper, for at det kunne se mine sår. Når det så blev varmt, når du kom derned, da det blev varmt, så begyndte du sådan at klø. Sådan at når du kom hjem, du kom jo heller ikke ud at danse, fordi der var ingen, der ville danse med bedstemorfinger. Men jeg hørte da musikken om igen, og det var det, jeg elskede, det var musikken. Når jeg så kom hjem, så var jeg nødt til at bruge sådan, og gøre min strømper våde, og så hive det lige stille ud af benene. Og det er jo klart, at så gider man jo ikke, har man jo ikke lyst som 17-årig at gå til ungdomsbad, vel? Altså det var en pestilens for mig, da jeg var teenager, det var det virkelig. Så begyndte jeg at se mig for guitar, og det var det, jeg skulle. Så gik jeg til guitarspil hos Anke Møller, og var blevet en af hans dygtigste guitarpiger. Spiller både, i Amerika. Han spiller både melodi og harmonier. Hvad han hedder? En amerikaner? Ja, hedder han Chet Atkins. Chet Atkins? Ja, ikke det? Ja, Chet Atkins. Sådan spillede jeg. Jeg var skide dygtig. Og han sagde til min far, hun er der. Det er da lige godt pokker som hende, Susanne, eller Susan. Hun kan tænke det, før vi får dem ind på noder. Men jeg har godt gehør jo. Men jeg lærte noget, men jeg må så sige, at jeg har glemt dem i dag. Det ærger mig en lille smule. Jeg ærger mig også, at jeg lagde gitaren på hylden. For jeg kan godt bruge den i dag. Ja, det kunne være fint, når du er ude og synge, at du kunne lave et akustisk nummer med en guitar. Det kan jeg også, hvis jeg skal bare begynde at kunne spille lidt igen. Så kommer det, for så begynder jeg at øve igen. Jeg vil egentlig skide gerne. Og det her kan jeg spille kun barrikreb. Og barrikreb kan du ikke bruge til country. Der skal du have fyldegreb. Det lyder ikke ordentligt. Mm. Og det ærger mig til i dag, selvfølgelig godt det. For jeg var en dygtig guitarist, men... Du kunne have lært det igen, og du kan lære det igen. Ja, jeg kan godt lære det igen. Ja. Det er det med at få det der los bag i stedet, ikke? Jo. Men den her ungdom og barndom, den må have været rimelig hård. Altså, når man er så ensom, og når man er pladet det her psoriasis, som jo er noget forfærdeligt noget. For dem, der ikke ved, hvad psoriasis er, så er det jo noget med huden, der skaller og rød og forskellige ting og sager, ikke? Jo, og mine hænder, mine fingre, de ravnede, og når vi kom til vinteren, så er det næsten ikke knogler, og de er meget tykke mine hænder. Og her bag, jeg kunne godt strække benet, når jeg lå i min seng. Det var varme. Så når jeg kom op og ud i kulden, så kunne jeg ikke rette mit ben ud, fordi så åbnede revnede sig. Og så er det altså ikke sjovt at gå i skole. Nej. Altså, jeg kan ikke sige, at jeg har haft en... Altså, jo, udover det, så har jeg haft en god barndom. Mm. Men det her, det gjorde selvfølgelig ikke kunne være... Piger gad ikke lege med mig, vel, fordi... Nej, der er mig, de gad ikke lege med mig. Børn er så ekstremt hårde over for hinanden. De er meget hårde. Men dengang havde du ikke ordet mobning. Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, hvornår de opfundet, men det havde vi ikke dengang. Og det du ved, så interesserer jeg mig for eksempel, at jeg er jo en drengepige. Jeg legede med drengene, fordi de var jo ikke så sarte. Så vi legede røver, soldater, indianer. Jeg var altid indianer, hver lang lyst hår. Og så har jeg en stor næse. Så var jeg altid indianer, sad uden for teltet. Det passer mig. Og ja. Bygge huler, både i træer og jordhuler, jeg ved ikke hvad. Men hun sagde også, du skulle være en dreng. Ja, jeg ved det godt, det ville også gerne være. Heldigvis så kunne du da lege med dem, så du ikke var helt alene. Ikke? Det gjorde jeg også meget. Hvordan slap du af med det her psoriasis? Kan man slippe af med det? Jamen, jeg kan, nej, det kan, du kan aldrig helt slippe af med det. Det er ikke noget, hvis ikke du vokser fra det,
når du vil skifte blod, når du er 14, tror jeg, 21. Så, og jeg også, har jeg også astma. Og astma og psoriasis er noget, jeg faktisk er værre end almindelig psoriasis. Jeg kunne ikke trække vejret. Min far, han lå... Altså, dengang havde man jo ikke alle de her spray og alt det der. Det fandtes jo ikke. Min far har måttet tage cyklen og købe på apotek og købe eukalyptibolcher. Eller sådan noget. Og bare du ville køre mig op i ryggen med hånden, så jeg kunne falde i søvn, fordi du kunne ikke få luft. Det var rædselsfuldt. Det var simpelthen, det var frygteligt. Ja. Jeg fatter det ikke, jeg lever i dag. Det får jeg sige rent ud. Ja. Jeg er jo skide stædig. Ja, det er jo så heldigt, du er det i hvert fald. Ja. Og det er jo en forfærdelig ting, det der psoriasis. Der er mange, der har lidt af det. Og jeg er i gang med faktisk at forberede et foredrag om Jørgen Ry og Preben Kaas. Og Jørgen Ry, han havde jo psoriasis også igennem det hele. Det var faktisk sådan, at han havde, ved jeg, for nogen af dem, jeg snakkede med om, når han sad i en sofa, så når han var rejser og gik hjem igen, ja, så skulle man næsten fejre sofaen rent igen efter ham. Du får det at fiske ud. Og specielt, når han var stresset og presset, og så når han drak for meget selvfølgelig også, så var det rigtig slemt for ham. Ikke? Jeg kunne være pæn nogle gange, men når du så nærmer dig en fødselsdag eller jul, så kom til besøgte, så blev du stresset over det, om det kunne komme, og så og så fik du også astma. Selvforstærkende. Jeg fik da jeg var 17, fik jeg at vide om en mand, jeg tror han hed Christian Klormand Kristrup, eller var det en Klormand, hvad hedder den anden side? I var Randers her, det er Kristrup og... Vorup. Ja, men jeg tror det var Kristrup. Den kloge mand, han kaldte han sig. Hans far var den kloge mand. Jeg har prøvet mange sjove kurer. Jeg har også prøvet at skulle spise fuglefrø og krudt. Hjælp dig. Min far må lige røge meget, så jeg skal ikke sætte hende, han er mig, så viser jeg, det går sgu ikke. Ej, det hjælp ikke. Jeg var den kloge kone i 12'erne. Men så fik jeg at vide, om den ham, den kloge mand i Kristrup, han kunne hjælpe som sådan noget der. Så kørte vi i tog ned, jeg husker, og det var sommeren. Jeg havde min hætte på, for jeg var fyldt med store, så jeg havde alle steder. Og så, han gjorde sådan, at, kan man sige, jeg har ikke noget på min krop i dag. Jeg har heller ikke noget rigtigt på armene eller benene, men mine hænder er jo stadigvæk ro. Og så har jeg fået det, du i dag kalder for pakkementhud, fordi du bliver jo ikke, det gjorde han ikke, han stoppede det ikke med prægnisolon og alt det der, fordi binderbarkhormon, det gør, at du får pakkementhud. Så jeg skal jo bare lige gå ind i et hjørne, så splitter min hud af. Og det skete også forleden dag. Hele min ankel, den splittede jeg røg i et eller andet, der lå nede på, jeg ikke har set. Og man kan dog nok sætte plaster på. Altså, min far ned af det også nemlig, eller ikke af psoriasis, men havde også pergamenthud på grund af en lumsygdom. Og så får jeg blå mærker. Jeg skal bare sove. Men lille bitte fli af. Jeg vågner op i morgen, og over ved min inden, så siger hun til mig, hvad har du lavet nat? Så hvad mener du, Gitte? Jeg har du set dig i spejlet? Nej, så hvad der? Så hun blåler hele vejen ned her. Og det er altid også god stykke. Det er ikke noget, jeg går derhjemme, siger nej. Så siger jeg til hende, det er sjovt, jeg havde en underlig drøm, sagde jeg. Jeg var slås, jeg var meget tabt. du er nødt til at lave sjov med det, også, fordi du kan ikke gøre noget. Det var så meget, det her for blodfortyndende nu. Så det tager to timer at stoppe det blod dernede, hold da kæft, hvor så det ud. Hendes skulde lignede en slagterbutik. Jamen det er frygteligt, jeg røg, skal kalde Gitte midt om natten. Jamen det er frygteligt, det er forfærdeligt. Når det værste er, når du skal ud og synge, så sidder publikum med det her i mente til hende, og nu har hun så fundet sig en ny mand, der banker hende. Ja, altså, jo, så plejer jeg at sige, at jeg lige skidt, jeg er ikke for tæsk, jeg bare sover godt. Men Susanne, du har jo, fordi du har sådan en positiv sind, jo, til trods for op- og nedture, har du altid kommet oven vandet igen, uanset hvad? Jamen, som jeg plejer med, det hjælper ikke noget, du sidder og græder over. Det bliver du ikke bedre af. Jeg tror, det, hvis du har et lyst sind, og du er positiv, så får du et bedre liv. Og du... Jamen, det ved jeg. I dag synes jeg jo, jeg har et fantastisk liv. Altså, jeg vil sige, at jeg har en at takke for, og det er min veninde Gitte. Hvis ikke jeg mødte Gitte dengang for mange år siden, så havde jeg nok ikke siddet her i dag, er jeg bange for. Men Gitte har hjulpet mig meget, og hun siger også, at jeg tænker på, da jeg mødte dig for 20 år siden, der var du, der havde du ingen selvtid, og du var helt nede i kælderen. Ham, jeg kom sammen med en gang, så kørte mig psykisk ned. Du ved, man kan køre psykisk stille og roligt, ikke? Og hvor mange sagde, at jeg vil egentlig hellere have en på hovedet. Så er det overstået. Det er det med at køre med psykisk, men jeg synes, det er frygteligt. Jeg tog ikke sige noget på scenen. Og så mange så optagende i mikrofonen, syng for helvede, kælling. Og det gjorde i mikrofonen. Og så tror du, det var sjovt, når man stod på bakken og sang? No way. Men som hun siger i dag, og jeg tænker på, så har du vendt dig 180 grader.
Altså folk siger også, du er altid glad. Du er altid glad i godt humør. Jamen, jeg har jo et fantastisk liv i dag. Og har det godt. Og jeg kan stadigvæk synge, for jeg gider stadigvæk både at høre og se mig. Og jeg har en lille hund, og har en skøn lejlighed ude i Allingåbo, hvor jeg er så glad for at bo. Det bedste er at bo i 20 år, det er ikke løgn. Det er så dejligt, at du skal kigge. Du skal kigge, det er så hyggeligt. Og det er en dejlig by, jo, Allingåbo. Ja, jeg har en mors lille mor, sin egen lille bar. Jeg har en sød lille bar, det kan du tro. Og jeg har fået så hyggeligt ude. Fandme glad for at være der. Og det er billigt i Allingåbo. Hold da op, det er billigt. Det er godt at komme en lille smule ud på landet. Jamen, jeg er jo ikke bymenneske. Jeg har aldrig rigtig været bymenneske, sjov nok. Jeg kan bedre lige bo sådan lidt udenfor. Det passer mig fint. Her tager 10 minutter til at køre ind til Anders, ikke? Det er jo dejligt. Så, men ellers så, jamen, så har jeg jo startet op med en veninde, som hedder Helle, som har spillet i Tænderens mand og aften, noget der Happens. Jeg ved ikke, du har hørt om Happens. Happens, det kan jeg godt huske. Ja, de har jo også været i Nashville og spillet CD'er ind. Og vi har så, hun har tit snakket om, sådan, om vi skulle prøve at lave noget sammen. Så sidste år ved juletid, så siger hun, vil du være ham nede i Rødby, han vil så gerne have dig. Og så har jeg sagt til ham, jeg kunne sagtens få dig ned og synge sammen med mig. Jamen, det kan vi da godt prøve, siger jeg så. Og det gjorde vi så, så vi fik arrangement, og det har bare kørt så fantastisk. Og det, I tager ud og synger, hvad er det? Det er alt. Alt muligt. Pop, danspop, rock. Hun synger meget Elvis, for blandt andet, skal jeg helt sige. Husk under ryggen benet. Nej, det skal jeg sagt til hende. Det er jo en vigtig ting, når man synger Elvis. Skal jeg lige huske det til hende. Og så står jeg og brummer bagved. Aha. Og laver kor, ja. Jamen, det går der, og vi... Og hvad kalder I jer så? Jamen, jeg ved ikke, hvor jeg fik det fra. Da vi stod på scenen, så siger jeg, nu ved jeg, vi skal hedde. Nå, siger hun, hvad skal vi hedde? Vi skal hedde Transistors. Hvad for noget? Ja, Transistors, hvad er det galt med det? Og så var der nogen, der her for nylig skrev på en sms til mig, om jeg var blevet lesbisk. Nej, siger jeg, hvorfor du det skrev? Transistors. Jamen, det er ikke noget med det at gøre. Det er mere baseret på transistorer. Jamen, vi har en også et billede, hvor vi har en transistor mellem os også. Det har vi så ikke fået lavet på vores plakat. Det skal vi ikke have. Det bliver nødt til, så der er nogen misforståelse. Så skal vi sidde på den sammen på hver side, ikke? Det er så der, det opstår. Jeg synes, det var meget godt. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg synes, det var meget godt navn. Hvad skulle vi skide? Og I tager rundt som en duo og spiller? Ja, og så er hendes mand, Per, han er med som lydmand og stiller op. Så jeg har nemt. Jeg kommer bare med min iPad og min mikrofon. Og så kører jeg. Ja. Og hvad hedder din kollega her? Hun hedder Helle. Hun hedder Helle. Og hvad med hende? Spiller hun guitar eller noget? Eller nej, synger hun bare også? Vi har iPad'et begge to. Så I har sing backtracks, og så yes. Synger og underholder I? Yep. Og laver lidt, tager lidt gas på hinanden, ikke? For at folk synes, det er sjovt. Og efter vi fik mange, så siger Helle, hvad gør vi? Jamen, ved du hvad, vi synger? Hun synger, jeg vil sige, vi synger nogenlunde ligger i samme tonelejre. Så synger jeg, så synger altid anden stemme, fordi hun har aldrig sunget anden stemme, og det har jeg jo. Og så nu skal jeg lige have lært hende at synge anden stemme til, hvis tårer var guld. For jeg synger den, så går jeg ind og synger anden stemme i refrenget, fordi det kan hun ikke. Så jeg siger, jeg skal ikke stå og synge anden stemme til min egen melodi. Jamen, jeg skal nok lære den, siger hun. Så jeg indsynger den på en telefon til, så kan du lære den. Det er fantastisk. Men så har vi det sjovt. Ja, vi har det sjovt. Og du har også nogle gange en pianist med ud, når du optager. Det har jeg, ja. Det har jeg bare bindt med nogle gange. På mandag skal han anden med, fordi Bent han er fået fast arbejde. Og han er lidt træt af at spille. Han har spillet siden 10 år. Så kan man måske godt blive træt. Det ved jeg, jeg har sunget altid, jeg kunne. Jeg er ikke træt af det endnu. Så folk siger, skal du ikke snart til at stoppe? Nej, det skal jeg ikke, siger så. Så længe folk du hører mig, siger, jeg ved godt, er man ikke for, at jeg er for gammel? Hvornår er man gammel? Man er vel ikke ældre, end hvad man selv føler sig? Nej. Og man er også gammel den dag, man... Erkender man er gammel, så ja. Er man gammel, og så kan man det selv, man. Sådan noget, så kan det sådan set være ligegyldigt. Fuldstændig. Men det handler om at komme ud og lave det. Du elsker at synge og optræde for folk. Det er mit liv. Og så blive ved med det, så længe at man kan det. Jeg kan huske, at jeg har arbejdet med Dubliners i gamle dage, og de var altså nogle ældre her. Nu er der jo ikke så mange tilbage af dem, at de ikke længere. Men da det ene af dem, han skulle faktisk køres ind på i sin kørestol, og så blev han trist ind, og så blev han placeret op for mikrofonen, og så sad han ellers derinde, indtil han blev så kørt ud i pausen igen, og så fremdeles. Og nogle af de andre, der skulle køre mod, de kunne dårlig nok selv gå ud med ham. Men, det der, altså, men de kunne stadigvæk spille og synge. Ja, det er det, der holder mig over. Det er min sang. Ja. Igennem alle årene, altså du har hele tiden været der, Susanne, men alligevel har der også været en periode, hvor du ikke har haft hits, og vi snakkede om det, en optur, nedtur indledningsvis, fordi alle, eller mange, der sidder og kigger udefra til, ej, hvor må det være skønt bare at være sangerinde, så tjener man styrt, når man har ingen som helst problemer i sit
liv. Men det er jo også hårdt arbejde, altså hele tiden at ikke blive glemt af folk, for det går jo stærkt i dag også. Det. At blive ved med at være folks erindring, men også hele tiden blive ved med at få koncerter ind. Ja. Også fordi radioerne i almindelighed også er lidt diskriminerende, forstået på den måde. Man at, når man først har haft sin første hits der i 20'erne måske, så holder de op med at spille en lige så meget, som de gjorde før, selvom man laver sange, der er lige så gode som dem, man egentlig havde hits med tidligere. Jamen ja, folk siger til mig, at jeg er bedre, end nogen har været. Jeg synger meget bedre, end jeg gjorde dengang. Jeg kan da godt høre, at jeg hørte den gamle sår og guld. Gud, kunne man virkelig bruge mig dengang? Det var utroligt, det lyder så sjovt. Jeg synes, det lyder sjovt. Sådan en lille, bitte, lille pige stemme. Det er en fantastisk sang stadigvæk. Jamen det eller Haster man Jarn og hvad det der sidder, alle dem, du har lavet, ikke? Tårerne er jo nok det. Den bliver nevergreens. Men det her med, du havde jo den periode her, hvor du næsten lavede et nyt hit hver år, når du sendte noget ud. Er det ikke korrekt? Jo, det er rigtigt. Men jeg har noget på bed nu her. Men hvad tænker du, altså der, da du så lige pludselig stoppede hitsene med at komme, fordi Danstoppen blev nedlagt, man blev nærmest ikke spillet på Danmarks Radio længere. Hvad tænkte du da? Tænkte du, har det betydning for min karriere? Betyder det så, at det stopper nu, eller? Ja, det var jeg selvfølgelig bange for, men så er jeg så heldig, hvis ikke typen, der er bange for arbejde. Så jeg så jo servitrice job i Odense. Og så sang jeg, så kaldte man en synge servitrice. Det var jo også fint. Men så startede det startede egentlig lige så småt, lige så lidt igen jo, Danstoppen. Nu kan jeg ikke huske, hvor længe jeg lå. Var det ikke lokalradion, der kom og begyndte ligesom at... Jo, lokalradion kom også, det er rigtigt. Men Danstoppen startede jo igen. Men hvornår var den startede, kan jeg knap nok huske. Fordi ja, det interesserer mig jo ikke så meget, når ikke... Jamen, jeg har heller ikke sat sig på, at lave noget i mange år, kan man sige. Nu har jeg så lige været op og lavet seks numre, hvor jeg har taget et par af mine gamle, helt gamle med, som folk egentlig ikke kender. Og som er faktisk nogle utrolig smukke ting. Blandt andet et af Marie Mathieu. Den der ganske Paris Saint-Arter. Synger du så på fransk? Nej, jeg synger på dansk. Okay. Kan du lide at se teater? Kan du lide en skør replik? Vil du se nogen skøre krabater? Så kom med hen og kig. Der er hundredvis på scenen, hvis de ikke holder fri. Den anden vil lave til bogen. Den burde spilles hver gang, vi har hvad hedder det... folketingsvalg. Ja. Det handler nemlig om, at de putter blå i øjnene på os, ikke? Og det gør de jo desværre mange af dem. Og så har jeg taget en på det her sted, der hedder det her Solen igen. En meget, meget smuk melodi. Så mange af dem, de bliver ikke spillet rigtigt. Det er altid kun en eller to, der bliver spillet, ikke? Også sådan en LP dengang. Og der var mange, rigtig mange gode melodier. Susanne, den her bog her er lige blevet genoptrykt, det sagde jeg indledningsvis. Ja, den er så. Og er det så en bog, der kan købes i boghandlen rundt omkring, eller skal man ud og høre et foredrag med dig, for du holder jo også foredrag? Ja, det gør jeg også. Jeg holder foredrag med sang og musik. Ellers kan man jo skrive til mig på min Facebook, hvis man vil bestille en bog, det kan man sagtens. Den kommer nok ikke ud i forretning, men det tror jeg ikke. Men jeg havde bare lyst til at gennemføre, for der er så mange, der har spurgt, kan vi købe din bog? Så jeg siger, jo, men jeg skal lige have den genoptrykt, fordi der er ikke flere tilbage. Jeg har fået alle dem, som dansk bog får lavet. Det er dejligt, at man kan lave sådan en succes. Det synes jeg er fantastisk. Men det er jo sikkert sjovt for folk at læse, hvordan, for alle tror jo, det er en dansk prose at være solist, ikke? Men det kan jo også hjælpe andre kvinder, der har været i samme situation, som du har, fordi når jeg kigger ind, så er der jo også et billede her, hvor du i hvert fald er blevet syet en del i ansigtet. Det er faktisk det første, for det er det, folk husker. Ja. Og der er det vel også godt at kunne læse, at man kan komme ovenpå igen, og at der er også andre, der har stået i en tilsvarende situation som en selv, hvis man befinder sig inde. Der er mange, der siger, hvordan er du kommet over det? Har du gået til psykolog? Nej, jeg har været min egen terapeut. Det kan godt være ikke så stor, men jeg har en enorm god psyke. Fantastisk. Og du lover os, du bliver ved, indtil du skal i en kiste det med lov? Det kan jeg godt love dig, Stine. Det lover jeg så, ja. Det gør jeg. Jeg kan slet ikke lade være. Altså, den dag, jeg ikke kan synge med, så tænker, hvad skal jeg så? Ja. Så tror jeg, så bliver jeg gammel lige pludselig. Susanne, det er dejligt at høre. Tak. Endnu en gang har det været inspirerende at snakke med dig. Tak skal du kigge ind. Selv tak. Tak skal jeg måtte komme, Stine. Tak. Og dermed er jeg nået frem til vejs ende i Welcome to World i den her uge. Tak fordi I kiggede med, og jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge.